Her Troelsgaard er trukket lidt ned i banen her, og hun danner altså angrebsmarker sammen med Lise Munk deroppe. Og her har vi altså en afslutning, og det var netop Lise Munk, der kom frem til den der, og derfor altså ind i feltet her. Det er et fornuftigt spark, det der, og en fin redning dernede også. Det var Stephanie Petersen. Lad os se, BSF er høj bold om. Og så kommer måske muligheden, det er top. Ja, scoringen til BSF, og det er altså overraskende, at BSF de kan bringe sig foran. Og det er Anna C. Jonberg, der scorer her, og hun falder altså i knæ grædende nærmest. Ja, det er godt pillet der i første omgang. Også i anden gang, fantastisk redning dernede af Josefine Albers. Hun havde faktisk problemer med det første skud og den første afslutning fra Theresa Nielsen, tror jeg, der fik sendt den afslutning afsted. En afslutning her. Det er godt lavet af Anja Thorsen. Skal hun finde en af sine holdkammerater? Den kommer der, så har vi scoringen. Og så har vi udligningen her for Brøndby, og det er altså rigtig godt klappet ind her. Indlæg fra Theresa Nielsen. Den bliver farlig, den der kæmpe chance til. Så er det Troelsgaard derinde, tror jeg det er, der dukker op ved fjerneste stolpe. Måske skal det kun blive til 0. Kæmpe chance her. Og der får vi altså scoringen. Men der er dømt offside, og den må hun altså tage på sin kappe. Her er Sande Troelsgaard, der ikke ser tilfreds ud, og jeg ved ikke, om det er med linjedommeren eller sig selv, men det er jo en monsterchance, hun har der. Ryger ud endnu en gang til Rydal med venstre ben over i det bagerste område, og så har vi scoringen til 2-1. Og det er altså svært at se, hvem det er, der dukker op derover. Jeg tror, det er Anja Thorsen, og så en stor jubel spillerne imellem derover.